Fyns.dk er taget på uddannelsesmesse her på Handelsgymnasiet Vestfyn i Glamsbjerg. Og tre af de elever, der er med på messen, det er Nadia Kolding, Clara Peonar og Sissel Struve, der alle går i 8. B på Glamsbjergskolen. Og det kan være, at I lige skal spørge dig først, Nadia. Hvad har du fået ud af at være på messen indtil videre? Jeg har fået noget inspiration til, hvad jeg gerne vil være, når jeg... eller nogle idéer til, hvad jeg gerne vil gøre efter folkeskolen. Ja, ved du allerede nu, hvad du kunne tænke dig at gå i gang med, når du skal ud af folkeskolen? Noget med kunst, på grund af, jeg tegner meget, og jeg kan godt lide at sådan, tegne og være kreativ. Sådan. Var der nogen stand her på messen, hvor du blev klogere på det? Noget, der mindte om det, det var op her i lokale 21, hvor vi lavede noget om EUX og EUD. Ja. Hvad med dig, Clara? Har du fundet ud af, hvad din fremtid skal bringe, når du nu engang er færdig med Glamsbjergskolen? Altså, jeg er lidt usikker og sådan noget, men jeg ved i hvert fald, hvilken retning jeg vil gå i. Jeg vil gerne gå i EUX og sådan noget, altså måske nogle erhvervsuddannelser. Jeg overvejer det stadigvæk lidt, men jeg har i hvert fald fået noget inspiration her på messen, så ja. Og så lige til sidst, Sisse, du har jo også været med på messen sammen med dine veninder her. Ja. Hvad har du fået ud af det? Jeg har fundet ud af, at nogle af de der virksomheder, det kendte jeg slet ikke til, så nu har jeg lært lidt mere om de forskellige virksomheder. Så det er jo sådan, så bliver man klogere på sådan forskellige ting af det. Så det er sådan ret fedt. Nu går du i 8. klasse. Ja. Skal du have 10. klasse med, eller regner du med at gå ud fra 9. klasse og så videre på en ungdomsuddannelse? Ja, det har jeg dog ikke lige tænkt på endnu, men det skal nok snart komme. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal efter skole, men nok noget kunstagtigt, ligesom mine venner.